Hvad så, Lasse? Ida og Mikkel is in the house. Mikkel Læst. Ej, det er gedæst. Yeah. Tillykke, Lasse, nu er det blevet din konfirmation. Så nu har din barndom nået sin endestation. Så vi synes, du fortjener en lille sang. Dem har vi lavet lige så mange af, som dagen er lang. Laksemix, Vikings og Lille Lort. Alle sange vi har lavet var noget stort. Og jeg er sikker på at vi kunne få mange fans, hvis vi udgav vores største hit, The Penguin Dance. Du elsker dine first person skydespil. At sidde foran skærmen er det eneste du vil. Så når du virkelig vil ind og slappe af, går du ind og skyder mennesker i GTA. For dine venner kan du godt lide at holde lag. For det at spille hele natten, det er bare sagen. Det er med Mikkel og Rasmus, at du sidder og spiller. Og I kunne blive ved, hvis altså ikke det var for Niller. Tillykke, Lasse, nu er du blevet konfirmeret. Du er den sejeste i verden, det er ikke overvurderet. Du er den sygeste gangster i Kagerup og omegn. Og den sygeste stil og det sygeste håndtegn. Lad se min ven, du er vores ordentlige syge fætter. Vi elsker altid at være sammen med dig. Når vi er sammen kan vi finde på alt. Derfor har vi meget, vi skal have fortalt. Da du var lille, gik du meget til spejder, og det har også gjort dig til en rigtig fighter. Men spillene er lige pludselig ikke nok, så derfor samler du nu øksen op. Når vi er i Sveriges idylliske omgivelser, hugger du brænde som en rigtig livsnyd. Du har altid været en rigtig bogord, især inden for emnerne krig og massemord. Til historie har du altid været en hej. Krig og ødelæggelse synes du er sej. Da du var en lille dreng, var du rigtig sur. Hvis ikke du fik din vilje, kaldte du på din mor. Du kravlede på gulvet dag ud og dag ind. Bøgerne på hylderne skulle presses ind. Ringenes Herre har altid været en favoritfilm. Du kan blive ved at se den, til du får vanvid. Tillykke, Lasse, nu er du blevet konfirmeret. Du er den sejeste i verden, det er ikke overvurderet. Du er den sygeste gangster i Kagerup og omegn. Og den sygeste stil og det sygeste håndtegn. Lad se min ven, du er vores ordentlige syge fætter. Vi elsker altid at være sammen med dig. Når vi er sammen kan vi finde på alt. Derfor har vi meget, vi skal have fortalt. Du er lige pludselig blevet mega høj. Det må være alt de rugbrød smadrer med løg. Og til alle løgne findes der kun en slags kød. Det er rullepølse, uden den er du død. Din yndlingsdessert er chokoladekage. Hver gang den står på bordet vil du gerne smage. Til chokoladekagen er der kun en ting der dur. Hvis der ikke er noget mælk bliver du mega sur. Vi synes din tøjstil den er cool, med strømper i farverne rød og gul. Du har det smukkeste hjelmehår, og man kan altid se dine blege lår. Lasse, hør nu efter hvad vi siger. Du er god til det med piger. Du har altid været lidt af en en, men det er jo præcis derfor vi godt kan lide dig. Tillykke, Lasse, nu er du blevet konfirmeret. Du er den sejeste i verden, det er ikke overvurderet. Du er den sygeste gangster i Kagerup og omegn. Og den sygeste stil og det sygeste håndtegn. Lad se min ven, du er vores ordentlige syge fætter. Vi elsker altid at være sammen med dig. Når vi er sammen kan vi finde på alt. Derfor har vi meget, vi skal have fortalt.